Bernstorff Slot har med sin nyklassicistiske byggestil og fantastiske beliggenhed nærmest ikonagtig status inden for arkitekturhistorien, ikke bare i Danmark, men i hele Europa. Slottets enkle ydre svarer på mange måder til den uformelle tilværelse, som bygherren J.H.E. Bernstorff ønskede med opførelsen af slottet. Over indgangen satte han en tavle med indskriften Honesto inter labores otio sacrum. Helliget velfortjent hvile mellem arbejdsstunder. Kongefamilien benyttede slottet som sommerbolig helt frem til 1939. I 2009 blev slottet transformeret til hotel, selskabs- og konferencested. De mere end 250 år gamle rammer synes vi rimer fint på moderne møde- og konferencefaciliteter. I alt har vi 8 plenumlokaler og 6 grupperum. Kavalergården, den autentiske trælængede bindingsværksgård fra midten af 1800-tallet, rummer de 2 største moderne mødelokaler samt vores 23 hotelværelser. På Bernstorff Slot elsker vi fester. Vi fejrer alt, der er værd at fejre. Fødselsdag, jubilæum, konfirmation, barnedåb, firmas resultater eller bryllup. Bernstorff Slot tilbyder jer et bryllupsarrangement, som fungerer hele vejen. Det kan omfatte alt fra vielse med reception til den helt store galafest. Om søndagen serverer vi en lækker søndagsbrunch. Vi tilbyder mange forskellige aktiviteter på slottet. For eksempel lerdueskydning eller segwaykørsel i forbindelse med et arrangement. I køkkenet på Bernstorff Slot bliver der syltet, henkogt, marineret og røget. Og så bliver der brugt økologiske varer, hvor de giver den bedste smag. Vores køkkenchef arbejder principielt kun med friske råvarer og laver alt fra bunden, med allerstørste fokus på smagsoplevelsen. Vi glæder os til at byde dig velkommen på Bernstorff Slot. Du har anledning, vi har rammerne.